Jamen, vi overvejer at automatisere sådan af nødvendighed og nysgerrighed. Nødvendighed, fordi vi står bare over for at skulle lave mere og mere, og vi har nogle tunge manuelle processer, som vi gerne vil have væk fra folks hænder. Og af nysgerrighed, fordi at, vi mener jo, at der må være en ny og moderne måde at producere på. Black Iron Horse producerer og sælger ladcykler. Vores proces er, at vi har nogle kasser, vi får støbt her i Danmark, noget genbrugsplads. Forestil dig, at det er en kube, den er lukket på alle 6 sider. Og det er jo ikke særlig godt, når man skal have en familie ned i. Så derfor så skal vi jo skære den ud. Altså, hvor vi står faktisk foroverbøjet over en stor kasse med en stiksav. Der er den rigtig meget manuelt arbejde, som vi godt kunne se ideen i, at der stod en eller anden form for robot og gjorde, mens at operatøren stod og lavede noget andet. Vi valgte at bruge Teknologisk Institut, fordi at vi egentlig rakte ud til en robotleverandør. Du måtte bare kunne ikke give os noget bud på en pris og på en løsning af opgaven. Så vi stod lidt og var sådan lidt et sted, hvor vi sagde, hvordan gør vi det her? Og så kom jeg i kontakt med T, og det viste sig jo så at være lige det, vi havde brug for. Det her, at der var nogen, der kunne hjælpe os med at finde de rigtige løsninger. Nu kan vi faktisk få lov til selv at være herre i egen hus over egen processer og sige, hov, vi ved faktisk godt, hvilken værktøjer og hvilken hastighed og hvilken parameter, der er vigtige for os. Vi står meget stærkere stillet over for eksterne leverandører. Det, at vi får nogle uvildige på, der kan guide os. Det, der overrasker mig, når vi går i gang her, og vi kun lige har været her nogle få timer, er egentlig, hvor hurtigt vi kan komme frem til et resultat. Hvor hurtigt min kære kollega og medarbejder, der står bag mig, sådan er inden over at begynde at allerede fange ideen om, hvordan man kan programmere og hvad man kan bruge en robot til. Så det er faktisk ret positivt, hvor hurtigt vi er i gang.